2,5 meter høj. Ja, og så 3 gange 3 meter. Og så bliver man spændt fast ind i den. Og så efter man har indtaget de her skumfiduser, som så udskiller nogle stoffer, der sidder yderst på huden, ja, så bliver man rystet helt vildt. Ja. Man bliver spændt fast, og så rystet helt vildt. Så fedtstofferne bliver rystet ud af huden, ja, ud af porerne, ja, og så klipper sig fast på det selvklippende tapet, der sidder på indersiden af den her boks. Hej, Palle Bo her. For en del år siden, der tilbragte jeg meget tid med en telefon og tog tyk pis på folk rundt omkring i verden. Jeg har været ved at grave i arkiverne, og jeg tror faktisk, jeg har fundet dem alle sammen. Og du får dem her i den her podcast. En alle hverdag om morgenen, klar til at konsumere på vej til skole eller arbejde. Rigtig god fornøjelse. Ja, goddag. Mit navn er Hoder B. Nielsen. Goddag. Jeg ringede til dig for lidt tiden, hvor du var ude at motionere. Ja, jeg var lige ude at lave en tur. Det er jo også sundt. Ja, det er det. Jeg ringer fra noget, der hedder Fitforskningsinstituttet i København, så jeg er jo meget glad for, at du har været ude at motionere. Nå. Fordi, nu skal du høre, Gitte, jeg ringer til dig, fordi vi har et samarbejde med Sygesikring Danmark i forbindelse med kortlægning af danskernes forbrug af privatklinikker. Ja. Og i den forbindelse har jeg fået oplyst, at du har gjort brug af en privat klinik. Ja. Er det ikke korrekt? Jo. Må jeg stille dig lidt spørgsmål omkring dine dyrt købte erfaringer? Det har bare været altid. Det har været altid. Simpelthen. Hvorfor valgte du det offentlige system fra, Ditte? Nej, men det var fordi, at jeg skulle have taget noget skin af min mave. Okay. Efter 3 fødsler, ikke også? Ja. Fordi det kunne jeg ikke få lavet på det offentlige. Og så fik jeg min mave, fik jeg nu skulle finde noget fedt ud også. Kunne du ikke bare have taget en slankekur? Det har jeg prøvet på i flere år. Hvor mange penge fik du tilbage fra sygesikringen? 10.500. Og det var ellers meget, hva'? Ja. Vil du have fået operationen foretaget, hvis ikke du kunne have fået den slags tilskud? Ja. Det vil du alligevel? Ja. Godt. Det vil være, jeg vinder et år mere, ikke også? Mm. Nu skal du høre, Gitte. Vi har et forsøg her på instituttet, Fedtforskningsinstituttet, omkring fjernelse af ekstra fedt. Ja. Det er en toss away metode, ja, som vi har haft særdeles gode erfaringer med i England og USA. Ja. Jeg ved ikke, om du overhovedet kunne være interesseret i at få fjernet mere af din eksotiske buttighed, om jeg så må sige. Ja da. Jeg skal lige fortælle lidt om, hvad det går ud på. I samarbejde med aerodynamisk forskning har vi udviklet en maskine, som kan hive fedtet ud af porerne i små doser ved hjælp af centrifugalkraft. Og det gør overhovedet ikke ondt, det her. Nej. Det, der er det interessante, det er, at vi har fundet et hjælpestof i, ja, chokoladeovertrukne skumfiduser, som simpelthen gør det muligt at tabe sig. Ja, man tror jo ikke, at det umiddelbart er sådan noget, der kan have en slankende effekt. Ej. Synes du ikke, det lyder spændende? Jo, det lyder meget spændende. Selve processen, den foregår sådan her. Man indtager 500 gram. Og det er jo altså en del, ja, af de her chokoladeovertrukne skumfiduser, ja, hvor vi anvender det såkaldte juleskum. Ja. Hvorefter man går ind i selve maskinen, hvor man bliver spændt fast, og så vil man få en rystetur. Ja. Den vil begynde at vibrere, og i løbet af et halvt minut, så vil rystelserne tiltage for til sidst at ryste fedtet ud af dig. Man kan rent faktisk tabe sig op til 2 kilo på den måde. Ja. Jamen, det er der bare med på. Og så kigger vi så også lidt på fedttypen og lader det gå videre til kosmetikindustrien, ja, som anvender det til læbestifter og foundations og den slags ting. Jamen, det lyder da fantastisk. Men altså, du skal være klar over, at vi regner med, at vi så også kan stole på, at du gør det hver dag. Ja, hvad skal jeg gøre hver dag? Du skal hver dag, så skal du indtage 0,5 kilo skumfiduser og ind i maskinen og lade det ryste af dig. Ja, altså bare jeg ikke tager på af det, så. Det gør du i hvert fald ikke. Hvor lang tid skal man være i den maskine? Et halvt år. Hvor lang tid? Mange minutter om dagen? Nå, det er et kvarter. Et kvarter hver dag? Et kvarter om dagen skal man rystes. Ja. Ja, men det er fint nok. Har I store værelser, der hvor du bor? Nej. Altså, den er altså fra gulv til loft, og så 3 gange 3 meter. Jamen, det må vi jo finde ud af. Du har den rigtige indstilling. Jamen altså, vi i weekenden, der er vi i vores sommerhus. Har I mulighed for at transportere den med til sommerhuset på en trailer? Fordi det skal jo være hver dag. Det skal være hver dag. Ja. Men altså en lille brænderoptræler, der kan den jo stå på ladet af. Jamen, ellers må jeg jo tage hjem og gøre det. Ja, er det langt fra sommerhuset hjem? Vi har 45 kilometer, ja, derude, ikke også til sommerhuset. Ja. Og hvem siger du, der står bag det forsøg her? Det gør noget, der hedder Fitforskningsinstituttet i København. Hvem finansierer det? Jamen, det er noget, vi får en del private tilskud til. Ja. Specielt fra overvægtige kendte. Haha.
Jeg ved, Amin Jensen har givet et kæmpe stort tilskud. Ja. Og noget af det fede ved den her maskine, undskyld udtrykket, men noget af det fede ved den her maskine, det er, mens man står der og bliver rystet i et kvarter, så kan man høre radio. Ja, du siger, den er 3 meter høj. Nej, 2,5 meter. 2,5 meter høj. Ja, og så 3 gange 3 meter. Og 3 gange. Og så bliver man spændt fast ind i den. Og så efter man har indtaget de her skumfiduser, som så udskiller nogle stoffer, der sidder yderst på huden, så bliver man rystet helt vildt. Ja. Man bliver spændt fast, og så rystet helt vildt, så fedtstofferne bliver rystet ud af huden, ud af porerne, og så klipper sig fast på det selvklippende tapet, der sidder på indersiden af den her boks. Det vil sige, at man sveder det ud så på et eller andet led? Men, nej, man sveder det egentlig ikke ud, men det bliver rystet ud. Det kommer ud gennem porerne i huden? Ja, det gør det. På grund af vibrationerne. Ja. Og så, altså, musikken har jo også meget at sige med, at der er høj musik inde i boksen. Aha. Og det er altid radio, der bliver spillet. Ja, nu siger du 1,5 år. Ja. Det er godt. Vi skal ud og rejse i julen. Hvor skal I hen? Vi skal til Tenerife i en uge. Det bliver nok nødt til at aflyse. Jamen, det kan jeg ikke. Jeg har betalt det. Det kan det ikke udsættes. Jamen, kan vi ikke udsætte det her så? Nej, det kan vi ikke. Nej. Og faktisk så er det noget, du ikke kan afslå. Fordi det er ikke til diskussion. Du er vel blevet informeret omkring, at du som sikringsdækket skal stille dig til rådighed i forskningsinteresse, er du ikke? Nej. Ifølge din forsikringspolice, der har du ikke noget valg. Ja. Men mindre selvfølgelig vil betale de 10.000 kroner tilbage. Men det lyder heller ikke til, at det var noget problem. Jamen, jeg er bare slet ikke med nu. Så lad mig lige gå tilbage til det med selve boksen. Nu har jeg sagt det 2 gange. Jeg siger lige en gang mere. Der bliver spillet meget, meget høj radio ind i boksen. Ja, jamen, jeg er slet ikke med. Er telefonfis det her? Ja. Er det en joke, det her? Det er en telefonjoke. Mit navn er Palle Bo. Nej, det er en løgn, Palle. Palle for satan. Og din tvillingesøster har bedt mig om at ringe til dig. Ej, nu bliver jeg sgu gjort til grin. Så. Ej, du er dum, du er. Ej, hun er simpelthen dusk. Ej, Palle for satan. Ej, dig har jeg hørt så tit i radioen, og så hopper jeg bare lige på den. Det var dagens telefonjoke. Du skal ikke stoppe nu. Du skal ikke stoppe nu, for jeg skal lige sige noget til dig. Podcasten er delvis sponsoreret af Hotels25.dk. Det er en hjemmeside, der hjælper dig med at finde de skarpeste priser på hotelværelser rundt omkring i hele verden. Hotels25.dk. Ja, så må du godt trykke på stop. Jeg hedder Palle Bo. Nej, det er lige løgn, Palle. Palle for satan. Vi ses lige pludselig.